Velkommen til sikkerhedsintro på byggepladsen ved Snærlevej. Vi har besluttet, at alle, der skal arbejde på byggepladsen, de skal gennemføre den her sikkerhedsintro. Vi tror på, at det er med til at hæve niveauet af arbejdsmiljø og sikkerhed, og derfor så håber vi, at du vil lytte med og få den her introduktion. Her på byggepladsen, der er Magnus projektleder, og Magnus han får hjælp af sin byggeleder Mikkel. Og samtidig så har vi også en formand på byggepladsen, der også hedder Mikkel. Du vil kunne møde mig ude på byggepladsen på forskellige tidspunkter. Jeg er arbejdsmiljø- og kvalitetssikringschef i Nembyg, og det er min opgave at bistå mine kollegaer, når vi har projekter i forhold til sikkerhed og arbejdsmiljø. Så har vi Kiki på byggepladsen, og Kiki hun er ansvarlig for vores kvalitetssikring. Og hun vil altså også være på byggepladsen i forskellige situationer. Det vil også være hende, du som entreprenør kommer til at tale med, når vi skal til at samle alt den her kvalitetssikringsdokumentation. Så har vi Ole hernede, og Ole han er jo bygherre, det er vores kunde, og Oles allerhøjeste ønske, det er selvfølgelig også, at vi får skabt en byggeplads og et projekt, hvor der ikke er nogen, der kommer til skade, men hvor vi også får taget hensyn både til de beboere, der er i lejlighederne, og selvfølgelig også alle naboerne, der ligger omkring byggepladsen. Det er sådan, at når du ankommer til byggepladsen, så parkerer du her, hvor der står håndværkerparkering, og bagefter så følger du ganglinjen over til skurbyen. Ved skurbyen, der finder du kontoret, hvor byggeledelsen er placeret, men du kan altså også finde skurvogne, hvor du har forskellige velfærdsforanstaltninger. Du kan komme i bad og på toilet, og du kan også have din madpakke på køl. Ellers så er det også over i det her område, vi finder alle materialecontainerne. Og har man på forhånd aftalt med byggeledelsen, at man kommer med en materialecontainer, så vil man altså få tildelt en plads herover i området. Vi har også en materialeoplægsplads, og så forventer vi også at få et telt på byggepladsen, hvor vi kan stå og tildanne forskellige ting. Det er jo sådan, at der er forskellige krav i byggebranchen i forhold til at indrette sådan en byggeplads, og det betyder selvfølgelig, at vi har adskilt kørende og gående trafik. Derfor så har vi en forventning om, at du orienterer dig, når de her gangveje de ændrer sig. Det vil de simpelthen løbende gøre, alt efter hvor vi har placeret stilladser osv. Men sørg for hele tiden at holde dig opdateret om det ved at se på byggepladsplanen. Kommer du til et stillads, hvor du skal til at gå op på, så husk at sikre dig, at der er et grønt skilt, som betyder, at stilladset selvfølgelig er bygget færdigt, og at du må gå på det. Vi har en førstehjælpscontainer på pladsen, og i den der finder du blandt andet en hjertestarter. Der er også en borger, hvis der er nogen, der er kommet så meget til skade, man har brug for at flytte dem. Du kan også finde en akuttaske, hvor der er forskellige udstyr til at stoppe blødninger eller lave forbindinger. Der er også en ispose. Der er vand nede i den her skurvogn, hvis nogen bliver dårlig, man skal bruge en vandflaske. Der er tæpper, der er plaster, forbinding, og der er også øjenskyld. Der er også brandslukningsmateriel i den her container. Så er det sådan, at vi har stillet et antal sikkerhedssko til rådighed, som også er placeret i den her container, og de er tiltænkt, hvis man har besøgende til pladsen. Skulle du nu have glemt dine sikkerhedssko en dag, så kan du hoppe ned og se, om der er nogen af dem, der passer, så du ikke går ud på byggepladsen uden sikkerhedssko. Det her byggeprojekt, det er jo et renoveringsprojekt, og vi har med 54 lejligheder at gøre, der skal renoveres og ombygges, og vi skal have lavet 18 tilgængelighedsboliger. Bovia, de er bygherrer, og det er jo, som jeg sagde tidligere, i deres interesse, at tingene forløber fint og ordentligt. Beboerne de flytter løbende ud af lejlighederne. Det betyder, at vi arbejder lige i eller omkring deres hjem, og det skal vi selvfølgelig tage hensyn til. Derfor så har vi en forventning om, at du selvfølgelig taler pænt til de her beboere. Vi har også en forventning om, at de taler pænt til dig. Skulle det nu ske, at der er en beboer, der er lidt frustreret, vi kender det fra tidligere på andre byggesager, når vi har med de her renoveringsprojekter at gøre. Det kan være manglende søvn, der kan være umulige børn, der kan være mange årsager til, at man som beboer bliver frustreret. Har du en oplevelse af en situation, som du synes, det her det er ikke rimeligt, så er det meget vigtigt for os, at du beder dem om at henvende sig nede ved byggeledelsen, eller at de tager kontakt til boligforeningen. Og boligforeningens telefonnummer og selvfølgelig også oplysningerne på kontaktpersonerne, dem kan man altid finde i informationsskabet nede ved skurbyen. I Nembyg arbejder vi med at skabe gode oplevelser med byggeri, og det er sådan set gode oplevelser for alle i og omkring et byggeprojekt. Det vil sige, at det er for vores egne ansatte, det er for vores kunder,
Det er for samfundet, altså alle dem, der er omkring den her byggesag, men det er i høj grad også for dig som samarbejdspartner. Vi vil gerne have et højt niveau af sikkerhed og arbejdsmiljø, så vi er sikre på, at du ikke kommer til skade, mens at du arbejder på vores projekt. Derfor så laver vi løbende forskellige tiltag. Det kan være, at vi beder om, at der bliver ryddet mere op eller støvsuget noget mere, og det gør vi simpelthen for at blive ved med at holde den her høje standard af sikkerhed og arbejdsmiljø. Vi har en forventning om, at du deltager aktivt til at skabe det her gode arbejdsmiljø, så længe at du er beskæftiget her på projektet. Og hvordan kan du så bidrage til det? Jamen det kan du blandt andet ved, at du rydder op dagligt, løbende faktisk, hvis du er i gang med en proces, hvor du genererer noget affald. Tag affaldet med ned, når du går til pause, når du går hjem osv. Sørg for altid at have noget i hænderne, så har vi hele tiden en opryddet byggeplads. Forhold dig til den opgave, du skal i gang med. Vær nu ærlig. Er det her risikofyldt? Er det farligt? Hvis noget virker som en farlig situation, så er det tit, fordi det er det, og så er det vigtigt, at du stopper op og griber ind. Giv besked til byggeledelsen, hvis du synes, at det handler lidt med sikkerhed og arbejdsmiljø. Vær deltagende i sikkerhedsrunderinger. Vi kan godt bede om, at du går med rundt, når vi er på de her sikkerhedsrunderinger, som vi er på hver 14. dag. Og så er det altså vigtigt, at du bare deltager. Støvsug løbende, og sørg for, at din støvsuger har den rigtige klassificering. Det er jo sådan, i bygge- og anlægsbranchen, der bruger vi kun H-mærkede støvsuger. Det er de eneste støvsuger, som er godkendt, når vi snakker om kræftfremkaldende stoffer, for eksempel fra kvartsstøv og også nogle typer træstøv. Så sørg for at have en H-klasse støvsuger med, når du arbejder her. Respekter den skiltning, der er. Der vil være noget nedbrydningsarbejde og noget saneringsarbejde, og her er det selvfølgelig vigtigt, at du ikke går ind i et område, som er afspærret. Brug dine personlige værnemidler, brug høreværn, sikkerhedsbriller, når dit arbejde kræver, at du skal det, og vær lige en god kammerat, hvis du skal støje, og sige til makkeren, der står ved siden af, du skal altså også lige tage dine høreværn på. Tal pænt til hinanden, sørg for at respektere hinanden. Det er almindeligt kendt, at byggebranchen godt kan have sådan en lidt hård retorik. Det ønsker vi faktisk ikke, fordi vi ikke tror på, at det fremmer samarbejdet overhovedet. Lad være med at ryge andre steder end nede ved skurbyen. Brug toilettet, når du skal tisse. Der er masser af omkringliggende boliger, alle kan se dig. Og vi synes i øvrigt også, at det er noget værre svineri, så sørg for at bruge toilettet. Giv besked, hvis du kommer til skade, hvis vi skal ændre på noget, hvis vi skal hjælpe med at finde ud af, hvorfor gik noget galt, hvordan kan vi løse det, så det ikke sker i fremtiden, så sørg for at give os besked, hvis der sker en hændelse på byggepladsen. Stands op, hvis du ser noget farligt. Det er dit ansvar lige så meget, som det er vores. Hvis du ser en farlig situation, så gør noget ved den, eller ring til byggeledelsen og bed om, at det her bliver lavet om, så der ikke er nogen, der kommer til skade. Skab aldrig en farlig situation for andre, det vil sige, så pille aldrig et rækværk ned uden at sætte det op igen. Lad være med at smide noget på jorden, som nogen kan snuble i. Det er ikke god kollega-karma. Sikkerhed, arbejdsmiljø og samarbejde, det er altså 3 nøgleord, som vi mener skal gå igen her på byggepladsen. Og for at det ligesom kan det, jamen så skal vi selvfølgelig hjælpe hinanden med at planlægge arbejdet. Vi skal sørge for, at der bliver spærret af, hvis der skal være et kranområde osv. Og vi ved jo ikke altid helt, om det er i dag eller i morgen, I skal krane, men sørg nu for at være deltagende. Sørg for, at emnerne bliver bragt op på forhånd til sikkerhedsmøderne. Og hvis du ikke selv deltager i sikkerhedsmøden, så sørg for, at din kollega eller din chef har de her emner med, når vi holder sikkerhedsmøden. Bidrag med informationer om risiko på byggepladsen. Skal man bruge en kran, så få det sagt, så vi kan få lavet en kranplan, så vi kan få afspærret området, så det er sikkert. Sig til, hvis der mangler fyld i containerne. Det kan være førstehjælpscontainerne, det kan også være velfærdsskurene, hvor der mangler toiletpapir osv. Sørg for, at du har udfyldt din blanket med varmt arbejde, inden du skal lave det. Sørg for at have dit brandslukningsmateriel. Sørg for, at dine gasflasker er spændt fast osv. Sørg for, at der er håndtag på vinkelsliberen og skærm og alle de sikkerhedsforanstaltninger, der skal være. Hvis vi kommer og spørger efter en APV eller en risikovurdering, så er det ikke fordi, vi gerne vil være mega irriterende. Så er det faktisk fordi, vi gerne vil forsøge at opretholde det her høje sikkerhedsniveau. Og er man i tvivl om, hvordan man laver en risikovurdering eller andet, så skal man endelig bare spørge. Vi vil rigtig gerne hjælpe med at få det ordnet. Når man ankommer til byggepladsen, så skulle man jo parkere i det her parkeringsområde. Det kan godt være, at vi fra tid til anden er nødt til også at holde nogle biler ude på vejen, og derfor så skal man selvfølgelig følge den skiltning, der er i området. Når vi kommer til sikkerhedsfodtøj, så har vi selvfølgelig altid sikkerhedssko på, inden vi går ind på byggepladsen.
Og ellers så bruger vi de personlige værnemidler, der skal til. Det vil sige så sikkerhedsbriller, hvis man skal anvende det. Hjelm, når vi har brug for det. Det vil vi selvfølgelig løbende skilte med. Det kan også være, at vi aftaler nu, der er altså hjelmpåbud i det her område. Jeg er ikke fortaler for, at man har hjelm på hele tiden, men det kan selvfølgelig blive alternativet, hvis man ikke kan finde ud af at have den her hjelm på, når arbejdet kræver det. Høreværn ved støjende aktiviteter og handsker selvfølgelig også, når arbejdet kræver det. Og så skal vi huske, at når vi har med de her saneringsområder at gøre, både når der er asbest, men også hvis der er noget andet, der skal nedtages, så må man altså ikke være i områderne uden at have det her særlige arbejdstøj på, og det er vigtigt, at man respekterer det og holder sig ude af områderne. Spisning foregår nede i velfærdsområdet. Vi vil gerne bede om, at man ikke sidder i sin firmabil og spiser. Vi ved godt, at det for nogen er meget rart og bekvemt, men vi mener faktisk, at når vi nu sætter de her velfærdsforanstaltninger til rådighed, så synes vi selvfølgelig, at I skal bruge dem. Der kan være forskellige steder på byggepladsen, hvor der er hængelåse. Her er adgangskoden altså altid 7913. Og er der nogle steder, hvor du af en eller anden årsag ikke kan komme ind på byggepladsen, så henvender du selvfølgelig til byggeledelsen, så hjælper de dig på vej. Ved Skurbyen har vi den her informationstavle, og den her tavle den indeholder forskellige QR-koder, som du kan scanne og dermed få adgang til forskellige dokumenter. Og det er blandt andet byggepladsplanen, der hænger også en beredskabsplan, der er kontaktinformationer om dem, der er på byggepladsen. Der er informationer om, hvor den her første station er placeret. Der kan være andre vigtige byggepladsinformationer, man skal vide. Og ellers så bliver alle dokumenterne selvfølgelig uploadet på Azure. Men der er altså også mulighed for at scanne de her QR-koder og få adgang til dem, hvis du ikke er en af de håndværkere, som har adgang til Azure. Hver eneste uge så laver vi en sikkerhedsfundering. Det vil vi særligt gøre omkring sikkerhedsmøderne hver 14. dag. Men ellers så laver vi altså nogle registreringer, og de registreringer vil selvfølgelig blive sendt til de ansvarlige for det område, vi kigger på. Vi har lavet den her beredskabsplan, som vi mener sådan beskriver de 6 forskellige emner, vi kan komme ud for, eller 6 forskellige situationer. Det er selvfølgelig sådan, at NemByg har ansvaret for at sørge for, at alle kommer ud af bygningen. Men det kan være, at der er brug for, at du hjælper til, og så skal du selvfølgelig bare gøre det. Den komplette beredskabsplan, den finder man nede ved byggeledelsen. De har altså adgang til den fulde version, og det er selvfølgelig også der, man henvender sig, hvis der nu er en farlig situation, eller man har håndteret en situation, som er farlig, så skal man selvfølgelig altid give besked til byggeledelsen. Man finder også de nødvendige telefonnummer her på beredskabsplanen, og man vil altid kunne se beredskabsplanen nede i det her sikkerhedsskab. Her kan vi så se byggepladsplanen, som hører til den her beredskabsplan, og det er jo sådan, at herpå kan vi se nødudgang, vi kan se, hvor der er brandslukningsmateriel, førstehjælpsudstyr, og vi vil altså også kunne se, hvor det er, vi skal mødes, nemlig oppe ved samlingspunktet ved Skurbyen, hvis der sker en farlig situation. Har vi haft en farlig hændelse på byggepladsen, så er der ingen, der forlader byggepladsen, før vi har talt sammen alle sammen. Det er nemlig sådan, at vi reagerer forskelligt, når der sker en alvorlig hændelse, og selvom man har lyst til at bare køre hjem, så skal man altså blive på byggepladsen, indtil vi alle sammen har talt sammen og fundet ud af, om der er nogen, der har brug for hjælp til at håndtere den her hændelse. Men man er altså velkommen til at henvende sig over ved byggeledelsen, hvis man har spørgsmål i forhold til det her. Så snakkede vi lidt tidligere om tobak, alkohol og rusmidler, og det er jo selvfølgelig ikke tilladt at være påvirket, når man kommer til byggepladsen, og det er selvfølgelig heller ikke tilladt at indtage noget i løbet af dagen, der gør, at man bliver påvirket. Vi vil gerne sørge for, at der ikke bliver smidt alle de her snusposer og puffbars og hvad man nu ellers ryger på, fordi der er rigtig mange børn og hunde osv. i området. Derfor så vil vi kun have rygning osv. foregår nede ved Skurbyen, og dernede er der selvfølgelig sat en affaldsspand op, så man kan komme af med sit affald. Vi har besluttet at have de her sanktionsmuligheder, og det har vi gjort, fordi at vi i sjældne tilfælde oplever, at det faktisk er nødvendigt at skrue bissen lidt ekstra på. Det betyder altså, at vi har mulighed for at give de her mundtlige advarsel, skriftlig advarsel og bortvisning. Det gør vi selvfølgelig kun, hvis vi mener, at vi ikke kan hverken samarbejde eller have en dialog omkring det her, så har vi altså den her mulighed. Vi gør ikke brug af det uden grund, og det vil selvfølgelig altid være sådan, at den ansatte og arbejdsgiveren til den, som eventuelt vil få en advarsel, selvfølgelig altid er orienteret.
Men det er altså en mulighed, vi har her på byggepladsen. Nu er du kommet til vejs ende, og sidder du tilbage med nogle spørgsmål, som du tænker, det kunne jeg da godt tænke mig lige at spørge lidt mere ind til, eller andet, så er du altså mere end velkommen til at henvende dig enten ved byggeledelsen eller til mig, så vil jeg gerne svare på dine spørgsmål. Har du brug for hjælp til at lave en risikovurdering, eller har du et arbejdsmiljøspørgsmål i forhold til en arbejdsopgave, du skal lave her på byggepladsen, så er du mere end velkommen til at ringe til mig, så vil jeg meget gerne hjælpe dig. Vi håber, at du får en dejlig tid her på byggepladsen. Vi vil i hvert fald gøre vores til at skabe rammerne og give de bedste forudsætninger til en byggeplads, hvor arbejdsmiljø og sikkerhed det er i højsædet.